Halløj og velkommen til den her video, hvor der i dag er kommet nye ugentlige challenges, og de hedder, ja hvad fanden hedder de, håber ikke det der, Storm Racers, ja. Som I kan se, så har vi klaret næsten, ej sådan halvdelen af prestige, fordi igen det er meget sådan lidt af det samme, den er det altid med de der prestige. Ja, dem spiller vi simpelthen i dag, og det startede ret godt, det er sjældent vi får den på wins, når det er, vi spiller de her challenges, det plejer til bare at choke helt vildt meget. Så den startede rigtig godt, og så slutter videoen lidt med, at jeg choker for sindssygt mod den største bot, fordi jeg troede, du var min væg, så jeg kunne sende en trap, og det kunne jeg ikke. Og ja, det var ikke godt, det var det altså ikke. Men det får jeg se, hvis jeg ser hele videoen færdig selvfølgelig. Yes. Inden vi er i gang, kode kønne ind i itemshoppen. Jeg kan se, at jeg snart opdaterer, det kan faktisk komme noget spændende. Og så gør den det her, hvorfor gør den det? Det gør min itemshop hele tiden. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Blinke, det er tæerne. Så jeg går lige ud igen. Nå, men i hvert fald, hvis vi skal lide den her video, så må I gerne smide en like og eventuelt subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Yes. Får man en Game Boy? Ja, det gør man. Det er nice, den er kæmpe stor. Den er kæmpe stor, men den er nice, ja. Jeg tror, jeg tager på den der med health in the storm. Finder en... what? Jeg fandt en chok og en guldpump. Eller en guldpump. Jeg hader AK nu, fi. Jeg rammer 5, kønne. 6. Og det er dig. Nå, okay. Jeg hader flugen på en AK, det er så lort. Han fanden kommer. Venstre om. Nice. Hvad laver han? Ja, jeg kan se. Jeg ved ikke helt, hvad hans plan var, umiddelbart. Ja. Ja. Prøv at sige det igen. Ja. Hvordan kan du få den mund til at gå sådan? Ja. Det kan jeg. Det er simpelthen, det er bare svært. Ja. Det er også en mærkelig challenge, man skal heal ud i zonen. Ja, ja, fordi spillet prøver jo at få en til ikke at være i zonen, altså. Ja. Det går sådan lidt mod konceptet, ikke? Jo, lige lidt. Så kan vi bare gå ind i loot, jo. Bare... Er det snart lige noget på 75 eller sådan noget? Ja, det burde være... Okay. Ja, er det ikke nok her? Er det en single match? Nej, det er bare i alt. Det bliver sjovt, når vi bruger et bål. Han bare bliver stået assisting, gained, 2, 4, 6. Ja, det er 6. Rart det her. Der havde det måske lige været bedre med medkit. Så ja, får man lige en. Lejer den så der? Det gør vi begge to, super. Den tæller bare stadigvæk. Ja, den tæller assisten. Let's go in the zone. It's dead. Jeg så et klip på Twitter af en, der spillede sådan en solo cash cop. Ja. Og så zonen den er inde i loot til det sidste. Så bruger han den, og så spawner han herud, og så dør han, for han ikke kan komme ind i loot igen. Shit. Det er fucking nederen. Men det er også mærkeligt, at det er så random, hvor man spawner hen. Ja. Så læser en kommentar, det har noget at gøre med, at jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, om det var den, når de bare skriver. Men fordi han røg så langt ud, at det er fordi, at undgå, at folk bare vil med at bruge, sådan gå op og ned i den der rift hele tiden for at abuse den i sådan endgames. Yeah. Det vil også give god mening, men det virker bare voldsomt at komme ind til lazy. Altså, jeg så jo nogen, der gjorde sådan, der hoppede ind i 100 på én gang. Der var nogen, der spawnede herud og herover. Ja. Det kan også være mening, hvis der er mange, der gør det på en gang, men han var den eneste, der bare hoppede ind, og så lander han i lille. Det virker, virker voldsomt. Var der kun 6 tilbage nu? What? What the heck? Har I ikke hele game? Ja. Som du snakkede om, at den kommer til at være her, Kevin. Fordi den er jo også blevet til et af de der endzones, den ikke kan any pressure, jo. Kan den ikke? Mm. Så det virker også til, at det bliver en rift zone. Ja, det kan godt være. Fordi det er kun de andre rift zones, man ikke kan i. Det kan godt være. Og jeg fik et launchpad i en vending her, så jeg har noget i mit trap slot nu. That is nice. Daddy nice. Hvor fanden er de sidste henne? Jeg kan ikke se nogen. Det kan jeg heller ikke. Der er 2 tilbage. Hvor fanden er den? What? Jeg har 100. Oh shit. Jeg har 100. Jeg er bag ham.
Jeg klæder ham. Han er om 16. Vent på det, vent på det. Lad mig åbne den igen. Nice. 3 HP. Ej, nu fører vi sådan nogle typer. Okay. Med vores 5 kills. Start nu. Okay. 12. Nej, nu stopper den. Gynne, det tror jeg simpelthen ikke, at det skal du ikke gøre det der. Prøv at stille herover igen. Prøv at stille herover igen. Det går, man skal være 2, der står herover. Prøv at stille herover, for så talte den. Kom over for mig. Sådan der. Okay, så bliver lige stående der. Jeg løber ud. Wow. Ja, gynne! Hvad? Er der en deagle mere? Jeg fandt en deagle mere i en kiste. Det er den tredje deagle i en kiste, jeg har fundet, og jeg fandt en off-spawn på jorden. Ja, det er 4 deagles. Mangler lige en mere til det ace. Jeg har en grøn pump. Sådan, så er dig. Så går vi, jeg skal stå her også. Det burde i hvert fald godt være. Jeg fandt kraftedet med en deagle igen, men den her gang var den gul. I en kiste. Upgrade. Ja, han stalker mig bare der. Prøv bare at lande op på bakken her. Og fighte dem. Ja. Det kommer ikke til, dang it. Jeg lander herovre. Nej, men du satte ham af på det. Gør det? Okay. Nej, han kan godt følge med. Vent. Hvis han... Jeg lander oppe, så... Jeg lander oppe. Jeg lander på rune. Må jeg bare smadre ham med rune? Jamen, nej, jeg har ham. Okay, jeg baiter bare det. Han er laser. Så gider han ikke mere. Hvor flygter han? Nu fjerner jeg lige på. Jeg smadrer lige på rooten. Hvor fanden er han? Han er helt op. Han er død. Nice. Nogen der bliver presset over vest. Er der også? Ramme den over 150. Nice. Det er bare over i dem. Skal vi pushe om i ziplinen? Yes, selvfølgelig skal vi det. Det er slet ikke farligt. Ah, nej. Derovre. Ja, det er no skillet, tror jeg det er. Den her ramme. Lige for lige den. Okay, skud igennem. Ham der er ramt. Okay, skud ramt 100. Oh. Okay, han travelede mig sygt meget. Ej, du er heldig. Var fik? Ja. Fire traps. Åh, jeg skulle have fået ham inden det. Eller var top. Bullet. Ej, du er heldig. Kæft, de har mange traps. Jeg har også endnu traps nu, for kæft, de har fået mange. Ja, det er sygt. Oh, nice. Det er selvfølgelig heldig med. Så har du lige pludselig Fortnite børn på nogle traps, du sidder der og kører. Okay. Oh. Så har jeg 2 mænd på en zipline. Det er... Ja, den er jo tabt. Ja, det sidder en mech. Det er godt, ja. Jeg har ikke flere bål her. Den er jo... Det er jo sjovt med VMX, kan man sige. Lige også. Havde vi nu at sætte lort for den. Hvorfor gør den ikke skade på sig selv, når raketterne typer ind i ansigtet? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Det er jo blevet skadet sig selv. I har 1 kill hver, og de er bare siddet i og kæmpe... Oh my... jeg hader Mix. Ja. Det er meget fint game. Når man tænker på, at I stadig klarer challenge. Ej, det er rigtigt. Så er jeg simpelthen lige kommet i tier 100 der nu, fint. Jamen, jeg husker, der ved jeg. Ved over John Wick. Og jeg har fået den sidste style til hende der i... Spark, eller disco-prinsessen der. Volcano and a hilltop with a circle of trees. Ja. Så det er den der. Og polar og en vulkan. Okay. Der er en kist med et våben. Der er ikke andre løgne. Folk er pater, hvis de lander her, jo. Det er altså et godt våben at få her. Southwest of Salt. Ja, bare en af dem, jo. Ja. Også en her, en person her, ham lader jeg lige være. Jeg grører ikke dig, og du flyt. Hvad fanden hang? Så tager vi ham, kvinde. Jeg har fundet den der time slot, den her. Hvor er ham derhen? Jamen det er... han må vente. Han må...
Han må vente. Det giver vi ikke det der. Den lama! Det vil vi gerne, det der. Jeg vil hellere lige lama. Det er den, jeg vil lama. Jeg går ud fra, det er den sidste, den her. Noink. Hold da kæft, det var svært. 30. Okay, super. Hvorfor skader min shotgun ingenting? Der er nogen, der skybaser. Eller sky... Hvad hedder det? Er den død, mate? Det er det, det hedder. Bye bye. Have a great time. Jeg kan ikke se. Jeg så dem ikke engang. Og ude i zonen. Ja. Yeah. Oh shit! Hans mate er der! Han drikker minis. Det er uheldigt. Men i går kravlede man sygt hurtigt, i dag kravlede man langsomt. Hvad er det her for noget? Ingen idé. Nå, jeg fik færdig nærmest. Jeg fik ham herovre. Oh shit. Jeg tænkte, det lød som en trampe. Jeg har skidt bukserne, ja. Ja, det er ved at skide bukserne, så mener jeg faktisk, at jeg gjorde. Ja, det undrer mig ikke. Wait, skal man besøge? Nogen ved mig. Fuck. Okay. Dance. Jeg skal lige hurtigt dance. Jeg kommer nu, Fy. Sådan. Fik du ham i bukken? I det. Han skulle lige nok ramme mig ind, det er lidt uheldigt. Ja. Det er jo en mini-bun. Super. Minigun. Mhm. Og det er det der. Super, jeg har lige to her. Det er svært at få lawn. De døde. Det er selvfølgelig helt lawns passes. Ugi den ene. Nej, den ene. Han var alene. Hvor fanden er hans mate? Det er ikke hans mate. Der er en i nærheden, der er en i nærheden. Ja, de var mod hinanden. En nede under os. En i en mæk, en i en mæk. Ja, det er også det. Jeg tror, det er... Nu kan man egentlig godt skyde. Åh, det skal jeg rigtig der. Ja, det får jeg ikke lov til nu. Det sidste punkt, vi sniper. Ja, og det sker bare ikke for mig. Nej, det er meget sjældent faktisk. Jeg ved heller ikke lige, hvad der er sket. Det er sådan noget, man kigger, man ser, og så tænker man, det er simpelthen, det er simpelthen ikke en nufi ting at gøre det der. Nej, det er simpelthen med. Rutineret. Det er lidt det. Jeg er lidt i chok. Hvad sker? Men hvor fanden er han henne? Jeg ved det heller ikke helt. Ja, det er noget. Nej, han har lovet til det. Han faldt ned, han faldt ned. Nej! Ej, det var fanget jeg slet ikke. Åh, meget lige på 50 år. 50. Ah, det er uheldigt. Det er også uheldigt, når det sker sådan en sjældenhed for dig nu, for det er uheldig timing. Den er heroppe på en blå ære. Hvordan er han ikke død, ham her? For vildt. En skrald herovre. Jeg skal fast i en bil her. Oh my god! Ja, super, jeg sad fast i en bil og en lygtepæl, og ham her, han har intet liv. Skal vi ikke bare lande derinde hurtigt, ja, spille ind i strømmen, og så bare videre? Fordi der er sygt mange, der lander her. Jeg er nok ud i. Mate, du kan ikke skyde ud af det. Jeg ved ikke, om du har fattet. Men det er ikke sådan, at spillet fungerer. Jeg er et skud. Åh, han er ved siden her på mig. Nej, jeg går fuck. Åh, det var... Den gang, jeg den væk, så havde jeg bare kommet til at skyde på mit eneste skud. Så havde jeg kommet skud der. Ej, det er jo heldigt. 15 HP. Nå.
Åh, der er mange. Det ved jeg ikke, om vi forklarer det her. Jo, jo, jo. Jeg får en sniper. Fuck! Jeg får en AK. Det er ja, jeg er død. Hun er næsten altid skudt. Jeg får en sniper i min key, Snoopy. Det er min måde fra nu af at sige okay på. Det bliver ikke irriterende. Ja, det vil jeg overhovedet ikke irriterende. Især fordi, jeg har det jo ikke mere overdue sådan ting. Ej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det er slet ikke dig. Jeg faldt ned, kvinde. Se, det er selvfølgelig heldigt. Der er den. I found it! Jeg ved ikke, hvor det er. Husk gang, der var noget med en baller, og så Jamen, det var også bare fordi, at jeg var en retard, der ikke kunne finde ud af at køre med den. Ah, okay. Så du skal ret langt næstzone også. Bare lige, så er du klar over dig. Famous last words. Ah, så håber jeg virkelig, mine last words, det bliver noget andet. Det kunne også være lidt fedt. Ja. Der er et teleskop her med mig, et ekstra et. Jamen, jeg er i mål med min du. Fordi jeg skyder laseren derop. Han har penge på skjoldskytter. Jeg er på et board, så mig kan ikke gøre noget. Han har en arm på altid skjold ham, der sidder inde. Super. Famous last words. Han har, den har, den har 300 HP. Jamen det er færdigt, jeg gik lige i hovedet på den, dumme første gang. Den har 200 HP. Hvad? Det forstår jeg ikke, han døde. Hoppede han ud? Fucking idiot. Ja, ja, jeg behøver bare skyde på, jeg skulle bare gå væk noget før. Det var min egen fejl, det der. Det var ikke mig, der havde famous last words i den. Nej, ikke den der, nej. Jeg fik simpelthen lige en Gameboy der, den passer overhovedet ikke til det her skin. Det er lidt uheldigt. Jeg havde også kun en pistol, så jeg ved ikke, hvor fint det var ikke lige fra med... Jeg har ikke mass. Jeg har ikke mass, jeg har glemt, jeg lige landet, jeg ikke har nogen mass. Det var for at skulle stikke lidt af, måske. Ah, de kommer op. Næh. Ja, han har 31 i hovedet, rammer jeg om. Han død. Nice. Jeg kan ikke holde igen, man. Hallo, han død. Det ville være meget fedt, hvis de lige gad at være ude. Ja, det eller jeg tror det er nok, det er nok bare vi er det. Ja, ja, det er det. Hold den rapper det der, ikke? Nå, ja, han nok. Nice. Oh shit, jeg er død her. Hallo, han er død. Oh shit, Jesus. Okay. Han er nok en over nord. Nice. Jeg kan ikke rigtig... Jeg pusher, jeg gider ikke. Jeg ja. Jeg er lige ved at first nogen her, drenge. Det må I da forstå. Nok er det en her. Nice. Du skal ud, mate. Nej, jeg vil dem begge to. Han kommer over mig. Han har 1 HP. Hvordan er du død, mate? Du har 1 HP! Han er endelig liv. Han er nok. Ikke ham, der er min trap. Fucking hell. Det er ikke det. Så okay, super. Ja, du her. What the fuck? Jeg prøver at få dem der. Hvordan er jeg ikke ud? Ja, det er vildt. Okay. Is it it? Der. Og der bag træet. El Jonjo. Han er nok. Det er svært, ja. Oh shit! Ja, så hopper jeg op i den, jeg er en kont. Han har ramt 100 ham der øverst. Og væk fra ham. Kom derovre, han bus. Lad os komme over med den. Og må den følge efter os, hvis den har lyst til det. Det tror jeg, han har. Måske ikke. Nå, midten er lige her. Okay. Og lige her, super. Der kan man faktisk se det der logo der. Det kan man ja, det er rigtigt. Skal vi over til hoppe? Han har skalet ham her. Han er nok. Den er også. Ja, han er. Han er hvid. Yes. Jeg ved ikke helt, hvad jeg lavede der nu, for det skal jeg... Jeg kan bare sætte en masse traps, det var ikke meningen.
the hell are flipping you? Lad os lige få den her igen. Skal vi bude bomben? Det er nederne der, jo. Her er vi bude bomben. Jamen, ja. Åh, den er ud. Eller gør det der. What? Du fik ham. Jeg eliminerede en med fall damage. Jeg har ikke fået den der, fordi... Nej, den kommer først til... Den kommer først, den kommer... Nu er det begge to. Hmm? Okay, hvad? Okay, okay, shit. Men de får også en lille til dem. Hold da op, de har bare eksplosioner. Okay. Ja, det er ikke engang de sidste. En fisk. Åh, oh, fuck, fisk. En default er low. Der er jo fisken. Nå, så er der en fisk mere. Der er også en default, der er low. Det kan godt være, at han er blevet dræbt af de andre. Oh my god. Så er det bare close. Han er ude. Ja, han kan godt lige dø, tak. Klar nu. Han bliver ramt, han bliver ramt, han bliver ramt. Jo. Det er så ikke helt det der, du skal vi ikke ramme overhovedet. Nej. To be honest. Jeg kan se skuddet, det røg bare mod Mars. Ja. Hvad laver han? Jeg ved det ikke. Det var en hul, der røg. Det kan da også være. Nej, det er det der. Jeg er lige nede. Okay, tag en trap her. Okay, super. Der er selvfølgelig heller en. Jeg troede, at den grund, det var min... Oh my god. Åh, oh, hvor er dårlig. Hvor er dårlig. Hvor er dårlig. Han var så dårlig. Jeg var så... Oh my. Ja, han var ikke god. Nej, det var han ikke. Jeg var 100 på, at jeg havde det der. Ja. Fuck! Han virker også meget overrasket over en ven. Ja, det skal jeg. Ja. Nej, det var dårligt. Det er simpelthen uheldigt. Ja, sådan det. It's very, very unfortunate. Ha. Nå, jamen, må den ikke det går bedre end det. Vi startede godt, så... Ja, så går det lidt ned ad bakken. Det var fandme også i tænd med alle deres eksplosive. Ja.